Fuck, hvor er I grimme. Ja. Jeg bor i et godt, vilde hus. Se min handske. Den er grå. Den er flot. Ikke ligesom jer. Min kappe, den er sort. Den får I. Pas på, jeg har klattet på den. Og her kommer en stolt person. Min mor. Din mor er så grim, at voldvarmt løb skrine væk. Jeg ved det godt. Men mærk jer min ord. Hun har en autodidakt og regelmæssig afføring. Det er noget, der vil noget. Nye, og hvad så? Ak, Butan. Du er over de briller. Du kan ikke se det, der er pænt foran på hovedet. Dam. Da-dam. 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 Ahaha. Jeg squatter! Au. Over mein Kopf. Han snakker tysk? Ja, ich spreche sehr gut Deutsch. Doch. Doch, was nimmst du dann? Was sagst du? Undskyld, jeg skulle nok fortælle det noget før. Jeg spørger mig tysk. Det vidste jeg faktisk godt. Det sker så tæt. Torden. Hakuladedrik.